I dag er det blevet tid til endnu en prediction video her på kanalen, fordi jeg selvfølgelig er intet mindre end prediction god. Anyways, som I kan se på skærmen her, så skal vi altså lave en prediction af de knockout kampe, der kommer til at ske allerede fra i morgen af, hvor Danmark spiller. Ja, jeg og sige, jeg er spændt, det er en kæmpe underdrivelse. Jeg lavede jo sådan set også en prediction af knockout-kampene efter den prediction, jeg havde lavet sidst, hvor jeg også forudså, hvordan det ville gå i grupperne osv. Der kan man jo sige, det er jo, den ramte jeg jo sjovt nok ikke rigtig vel. Så derfor så var min knockout-predictor også lidt sådan, lidt skæv. Så derfor tænkte jeg, jeg vil prøve at lave en ny en her igen, bare så vi kan sammenligne det. Jeg sagde det som video i går, jeg ville gøre det. Jeg ved godt, jeg kunne have lavet en, okay. Jeg kopierer ham ikke. Jeg havde faktisk selv tænkt mig at lave den her dag i forvejen. Okay, kan vi lige få det i vejen? Tak. Fint. Tak. Der var forresten også en, der skrev, hvorfor jeg ikke havde min hue på i videoen i går, og det ved jeg ikke, jeg følte egentlig bare, jeg ville ikke sådan overdo it, men you know what? Fuck it. Lad os gøre det, mens man kan. Let's go. Så vi starter altså ud med kampene her, og der er selvfølgelig link til det nede i beskrivelsen, hvis I selv har lyst til at gå ind og lave jeres egen prediction. Vi starter som sagt ud, vi har Belgien, Portugal. Lad os bare tage med en rækkefølge, som de står i her. Boys, det her er en banger. Kæmpe bangerkamp, og hvor er det svært for Belgien, at de fuldstændig dominerer deres gruppe og vinder den med 9 ud af 9 point og med en suveræn målscore oven i købet, og så skal de møde de forsvarende mestre. Det er uheldigt, men what can you do? Jeg vil dog sige, jeg har ikke været særlig imponeret over Portugal indtil videre. Jeg synes faktisk, det har været sådan lidt op og ned, lidt skuffende. Ronaldo har carried, og det regner jeg ikke med, han ville, så fair play for det. Men jeg vil dog sige, jeg havde jo predicted, at Belgien ikke ville klare sig så godt. Men to be honest, jeg ved godt, det heller. Altså, de har mødt Danmark, og de har mødt Finland og Rusland. Og ikke fordi det er hård modstand. Selv os, som altså, som ikke ligefrem er et top hold, vi gav rimelig god modstand. Men I mean, Belgien, med den måde, de spillede på, med den måde, Portugal har spillet på, så jeg tror bare, Belgien er for stærk. Det tror jeg simpelthen på. Så jeg vælger altså at gå med dem. Så har vi Italien mod Østrig, og det var jo to hold, jeg faktisk overhovedet ikke rated. Jeg valgte selvfølgelig Italien til at vinde deres gruppe. Jeg valgte dog, at Østrig skulle ryge ud. Det gjorde de så ikke. Tværtimod, de klarede sig faktisk rimelig solidt. Italien nummer 1 suverænt også, og jeg vil bare sige, at jeg må hold mine hænder i vejret og sige, Italien, I har overrasket mig, I har gjort det meget, meget bedre, end jeg troede, I ville. Og derfor er jeg heller ikke i tvivl om, at de nok skal tage sig af Østrig, uden de store problemer. Så har vi Frankrig mod Schweiz. Og jeg ved ikke hvor meget jeg kan sige den her kamp her. Altså Schweiz, fair play for det, de har leveret. Og Shaqiri, han er vel, ja, blev han der slutrunde topscorer of all time for Schweiz, så det er også et tillykke til ham. Men altså, det er jo engang, jeg synes ikke engang, Frankrig har været virkelig prangende, men de har været gode nok, og de er også bare et hold, der er så langt bedre end Schweiz, at det burde ikke være noget problem at slå dem. Så igen, jeg vil sige, jeg er jo gået med favoritterne indtil videre, men altså, det er også fordi, det er obvious at gøre. Og så har vi Kroatien Spanien, som jeg synes er en virkelig, virkelig spændende kamp, fordi det er to hold, der er sådan lidt, altså, jeg føler egentlig, de er ret lige, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi Kroatien har mange stjernespillere, men de er så til gengæld også rimelig gamle. Og det er jo det, man snakker med problemet, at det her, det er sådan nok the last chance for mange af dem. Medmindre de selvfølgelig lige tager 22 VM med også, men EM i hvert fald, så er det den sidste chance for mange af dem, ved at gå så langt at sige. Og så har du Spanien også, som også bare sådan, ja, yeah, I don't know, jeg så dem i gruppen, og fair play, de slår Slovakiet, men jeg synes bare ikke, det er interessante. Men jeg synes, den er svær at kalde den her, jeg synes, den er virkelig svær at kalde. Faktisk, det er næsten lige før, jeg har lyst til bare at flippe en mønt, og så bare sige, altså, hvis det er plat Kroatien, krone Spanien, så gå med det bliver, fordi så tæt er det sådan helt seriøst. Men jeg vælger, boys, jeg ved det sgu ikke, jeg vælger at gå med Kroatien her, den er tæt. Den er fandme til. Men jeg vælger at gå med Kroatien. Og det må, om det må vise sig at gå den rigtige vej, eller om det er et forfærdeligt call, det må tiden vise. Jeg føler, at Kroatien kom rimelig godt igen, efter de sådan, ikke havde den bedste start mod England. Men
jeg ved det sgu egentlig ikke. Jeg kunne sidde og bruge resten af videoen på at diskutere det her. Jeg vælger at komme med Kroatien. Fuck it. YOLO. Let's go. Så har vi Sverige mod Ukraine, og Sverige har overrasket mig rigtig meget, som jeg snakkede om i går, da jeg reagerede på mine predictions. Men på den anden side, når det kommer til stykket, altså, de får 0-0 mod Spanien. Okay, fint nok. Vinder 1-0 over, hvad var det så? Var det, hvor man slog arkivet, vel? På et straffespark. Og så får de så en sejr mod Polen lige sidste øjeblik, hvor de scorer til 3-2. Og det er sådan lidt, altså, okay. De er videre med 7 point, men altså, de har scoret 4 mål. I don't know. Jeg var ikke særlig imponeret over Sverige, trods alt, selvom jeg har respekt for det, de har gjort og præsteret indtil videre. Ukraine var jo et hold, jeg havde tippet til at nå langt, som lidt en dark horse. Jeg synes, de går fin figur i gruppen også, så jeg ville sgu gå med Ukraine. Beklager Sverige. I'm sorry. Og så, mine damer og herrer, vi har altså the big one. England-Tyskland. Det her, det bliver spicy at se, også bare på grund af alle de, altså, de spillere på holdene, de storylines, altså det her med, at du har England og Tyskland, først og fremmest rivalerne, I ved, hvad hedder det, Tyskland, der altid slår englænderne i straffesparkskonkurrencer, så har du også bare, altså England og Tyskland, jeg tænker for eksempel sådan som Mount og Chilwell, der kommer til at spille over for Havertz og Werner, går nok ikke ud fra, at Werner spiller, og kan videre om, eller at komme videre, om Chilwell eller Mount overhovedet spiller på grund af den der fadese med det der coronapis. Ja, det kunne jeg så sådan set sidde og diskutere i en anden video. Men to be honest, jeg synes Tyskland er for stærk. Jeg synes England har været pisse ringe i deres gruppespil. Så ja, jeg skal faktisk være helt ærlig. Det er faktisk et rimelig nemt valg at gå med Tyskland, synes jeg personligt. Så har vi Holland mod Tjekkiet, og Holland, for helvede, var de godt, det er godt. Det er simpelthen, det må man tage hatten af for. Jeg kan faktisk vitterligt gøre det. Sjovt. Okay. Jeg synes Holland har spillet virkelig, virkelig godt, og de har nogle spændende spillere, og Depay har gjort det fantastisk for dem. Tjekkiet, Patrick Schick. Fair play. Gjort det fantastisk, og virkelig overrasket mig personligt her, og går altså også videre fra deres gruppe, som gik vi videre som 3, jeg er rimelig sikker på grund af, at Kroatien havde en bedre målscore. Det mener jeg, det er i hvert fald. Så ja, big up Tjekkiet, men alligevel ikke nok til, at jeg tænker, at de slår Holland. Jeg tror, Holland tager den her rimelig komfortabelt, når det kommer til stykket. Og så kæmper vi altså det bedste til sidst. Selvfølgelig ingen ringer end Wales mod Danmark. Nøj, hvor jeg glæder mig. Og jeg allerede nu er så spændt, og jeg ved bare, at spændingen kommer kun til at stige, og stige, og stige, og stige. Og hvis vi vinder, så kommer spændingen til at stige endnu mere, end det til frem mod næste kamp. Men altså, prøv at høre her. Wales, fair play til det, de har gjort indtil videre. Bale har været vanvittig for dem. Ramsey spillede rigtig godt mod Tyrkiet, scorede vigtige mål. Men altså, Danmark, hvis vi ikke slår Wales, så er det sgu også lidt skuffende, vil jeg egentlig mene. Så jeg går altså med Danmark her, og det er ikke engang, fordi jeg er farvet. Altså, som fuldstændig objektiv, så skal vi slå Wales. Og det bringer os altså til kvartfinalerne, som er rigtig, rigtig spicy. Altså, Belgien, Italien, første kamp her. Det, altså, hvis vi kommer til at se det, det gad jeg eddermame godt, fordi det er altså bare en power offensiv mod en power defensiv. Og selv Italien har jo så også en power offensiv, har de jo så tydeligt vist. Og Belgien, defensiv, I mean, de har den vel. Så ja, det her, det bliver en spændende kamp. Og prøv at høre, jeg er fandme solgt på den Italien hype. Vi går med dem. Ikke mindst også, fordi jeg jo rent faktisk havde en lille fidus, at Belgien igen bare ville skuffe, som de plejer at gøre til slutrunder. Så jeg vælger at gå med Italien. Den næste, det er Frankrig-Kroatien, som er en replay af VM-finalen for 3 år siden er det nu. Og jeg vil bare sige, at hvor det ene hold, det vil næsten sige, er blevet stærkere, så er det andet hold blevet, det er sgu blevet lidt sværere, beklager Kroatien. Så jeg føler ikke engang, at jeg vil spille så meget tid på det her. Prøv egentlig lige at tænke, hvis Spanien går videre, så har du Spanien, Frankrig, Belgien, Italien. Det er 4 kæmpe fodboldnationer, der møder hinanden der. Men det bliver det så ikke, ifølge min prediction. Alligevel her, Kroatien. Jeg tror, det bliver endestationen for dem i kvartfinalen. Hvilket man selvfølgelig big up, hvis de når så langt. Men Frankrig er, de er bare for gode. De er bare for gode. De er bedre end Kroatien. De skal slå dem på
9 ud af 10 dage, vil jeg sige. Så ja, og mine damer og herrer, så har vi altså Ukraine mod Tyskland. Og den er jo, altså igen, jeg har den der fidus til Ukraine, men jeg tror det her, det bliver endestationen for dem. Jeg vælger at gå med Tyskland. Og selvom jeg tror virkelig godt, at Ukraine kunne drille dem, hvis det her det bliver kampen, så tror jeg, det bliver altså virkelig, virkelig spændende nok. Den kamp, jeg vil se, er næst mest fra. Okay, det er så også, okay, jeg vil måske se tredje mest frem til den, på grund af Danmark, og så selvfølgelig de her to hold. Så. Okay, det var lidt en dårlig point, jeg prøvede at komme med, derfor det gav absolut ingen mening. Men anyways, jeg tror, det bliver en virkelig, virkelig fed kamp, hvis det er det, der ender med at ske. Jeg tror dog, Tyskland tager den, fordi de har bare alligevel lidt bedre spillere, og hvis de rammer dagen, jamen så skal de jo slå Ukraine. Og til sidst så har vi Holland mod Danmark. Sikke en kamp det her, det vil være også, fordi at vi har lidt historie med Holland og så videre. Jeg tænker tilbage på 2012, selvfølgelig, hvor Holland nok gerne vil have taget noget hævn for. Men altså, boys, det er jo Danmark. Jeg kan ikke gå imod dem. Jeg kan ikke gå imod Danmark. Selvfølgelig slår vi Holland. Let's fucking go, Holland. Læg jer ned, mand. Og jeg kommer til at ligne en kæmpe idiot, hvis vi ikke engang slår Wales i morgen. Så. Ja. Italien-Frankrig, den er altså spicy, den her. Den er altså spicy. Det, der er sjovt, det er jo som sagt, at jeg basically ikke rated Italien overhovedet. I min prediction, jeg lavede dengang, hvor jeg også predicted grupperne, og bagefter predicted gruppespillet, der havde jeg jo den første kvar, eller første 8-dagsfinal, ville hedde Ukraine versus Italien. Og der valgte jeg, at Ukraine ville slå Italien ud. Og nu vælger jeg faktisk at gå med, at Italien kan gå i finalen. Så. Ja, altså, jeg er blevet solgt på den her Italien-hype, og det skulle ikke fucking undre mig, at jeg sidder og sviner dem til i gruppespillet, selvom jeg sådan set sagde, at de ville vinde deres gruppe, det er sådan set underordnet. Jeg var ikke imponeret, eller jeg var ikke begejstret over dem i hvert fald. Så går de hen og vinder deres gruppe, så siger jeg, okay, let's go Italien, I har simpelthen overvundet min, eller I har fået min hype på jeres side. Det skulle simpelthen ikke undre mig, hvis de så gik hen og røg ud her, eller sådan noget. Ja, det må tiden vise, jeg går sgu med den. Okay, let's go. Frankrig, beklager, det må blive endstationen for jer. Jeg, altså, også bare fordi Frankrig, som sagt, egentlig ikke har imponeret mig så meget igen til det her EM. Så det er altså min prediction. Og så har vi Tyskland, Danmark, selvfølgelig en replay af 92-finalen. Og selvfølgelig, så vinder vi da igen, boys. Prøv at kald mig biased, alt I vil. Og skal vi helt ærligt, ja, jeg er pissehammerende biased, det er okay, lad os bare lige få den på det rene. Selvfølgelig er jeg fucking biased, når jeg sidder og siger, at Danmark går i EM-finalen, og måske også lidt mere til. Men altså, jeg er nødt til at støtte vores land, fordi, prøv at høre, det er jo ikke fordi, at jeg sidder og siger, at vi er Luxembourg, og vi går ud og smadrer Frankrig 10-0, eller sådan noget. Det er jo ikke der, vi er henne, altså det er jo Danmark. Vi har tydeligvis et godt landshold. Vi har tydeligvis vist selv mod Belgien, at vi godt kan spille med mod de aller største hold. Så altså det, ved du hvad, jeg er nødt til at gå med den. Selvfølgelig er jeg nødt til at gå med den. Selvfølgelig smadrer vi de tyskere. Farvel og tak, mand. Vi ses. Og så har vi altså finalen, som hedder Italien, Danmark. Og nu har jeg så siddet og hypet Italien op hele vejen igennem. Men der er et hold, jeg har hypet lidt mere op end Italien. Og det er selvfølgelig Danmark. Mine damer og herrer, Danmark er EM-mestre 2021. Eller det er de sådan set ikke, fordi det var bare min prediction. Men i min prediction, så er de EM-vindere. Og det bliver de også. Okay, boys? Believe. We got this shit. Så ja, det er altså min prediction her. Biased AF, som sagt. I know, I get it. I behøver ikke skrive det, men selvfølgelig skal vi tro på vores land. Også fordi vi har faktisk vist indtil videre, at vi godt kan. Så why not? Men udover det, så var det altså det for den her video her, mine damer og herrer. Som sagt, så er der link til, at I selv kan gå ind og lave jeres egen prediction nede i beskrivelsen. Og så er der altså heller ikke andet at sige end tusind mange gange tak, fordi er det som alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.